Så kører vi livestream. Jeg venter lige spændt på, at der kommer nogen at joine mig. Her på en sen mandag aften. Kommer der snart nogen ind? Jeg venter lige. Chatboxen, før jeg snakker. Gør jeg altid. Dam da dam dam dam. Venter lige på, at der er nogen, der skriver hej snart. Hej folkens, og velkommen til den her aftens lidt halvsen stream. Vi Jeg går ud fra, at streamen kører. Så. Så skal det egentlig med. Hej, og Niki tillod os at gå lidt sent i gang, fordi vi vidste, at I har efterårsferie. Så jeg kan se det. Er der nogen derude, der kan høre mig og med på livestreamen? I aften streamer jeg sammen med Niki Topgaard. Ham kender jeg jo nok allerede. Så han sidder lige og præsenterer for sine fans. Vi streamer både på min og hans kanal. Så vil jeg gerne vide det. Jeg skal lige være sikker på, min stream kører her. Så vi kan lige prøve at høre, hvor langt han er i sin snak med sine fans. Spørgsmålet, om han kan høre mig. Gang den gør. Hallo Niki, er du der? Sindssygt, jeg har for mange invites. Hej. Hej til alle sammen. Hej. Har du lige haft problemer? Nej. Jeg kom lige til at streame til din. Den stod stadig til din profil. Har jeg sat den over nu? Hvis der er nogen, der lige har siddet og været røvforvirret. Sådan der. Det var mega underligt, det der. Niki kom til at streame på min kanal, fordi at vi sidste gang streamede fra hans computer på min kanal. Så der havde han ikke lige helt fået sat op. Men Niki er ikke live. Han er på vej til at blive live. Så han burde være live lige om et øjeblik. Giv bare hop over og kig på hans kanal. Hans YouTube-kanal hedder. Jeg kan høre, at han taler stadig med sine fans, så han er i hvert fald live nu. Men jeg synes, vi skal blive her, eller endnu bedre, åbne to streams samtidig. Hvis jeg har mulighed for det. Jeg beklager lidt forvirring, der lige var i starten her. Men vi streamer så sagt både på min og Nikis kanal. Så lad os prøve at høre, om han er færdig med at tale med sine seere. Det er forhåbentlig bedre, eller værre, må vi se. Nå, jeg skal lige se, om Jakob kan høre mig. Og ellers er det samme ligesom alle de andre gange. Jeg skal spille med jer, så det er bare først til mølle. Det er de første to, der kommer ind og joiner. Det er dem, jeg spiller med. Og ja, jeg er så, her. Så vil jeg lige unmute Jakob, så jeg kan høre, hvad han siger. Er du på, Jakob? Det er jeg. Jeg ved ikke, om der skete noget rigtig mærkeligt før. Jeg kom til, at Jakobs indstillinger til hans YouTube-kanal er også her på min computer. Jeg kom til at streame til hans kanal i et minuts tid. Så det var meget sejt, du opdagede det. Ja, jeg håber ikke, det er fucking... Jamen, jeg kunne se, at min chat kørte ikke. Jeg tænkte, hvorfor fanden er der ikke nogen, der skriver noget? Så jeg har bare en 0 serie i dag. Der er så, ingen, der gider. Nej. Men hvad siger du, Niki? Skal vi åbne op? Ja, åbenbart op. Vi åbner op. Byd velkommen til de to første. Og gav jeg for mange invites. Ja, det gør jeg også. Det er helt sindssygt. Sådan der. Der var Facecaps og Ninja Iwin. Hej hej. Lawin. Det er to af mine faste seere i hvert fald, så meget kan jeg afsløre. Kan I høre noget? Ja, godt. Hej med jer. Hej, Face. Hvad så, er I klar på...
Er jeg lav? Ja, for jeg ved, du er bare lidt lav på min chat. Det kan godt være, at jeg lige skal skrue op for dig. Ja, du kan skrue op ind i dine settings. Den hedder... Ja. Voice chat volume. Den er faktisk allerede sat meget op. Min er på 100%. Det vil jeg anbefale dig. Lukas Rasmussen, tusind tak for 5 kroner. Jamen, jeg skruer lige lidt op for dig her. Jeg vil anbefale at sætte den op på 100%. Det er det, der passer bedst i forhold til stream. Ja, det har jeg også gjort lige nu. Nice. Jamen, skal jeg bare trykke ready? Ja, tryk ready. Så springer vi ud i det. Altså, nu har jeg set, hvor god du er blevet, Jacob, i mellemtiden. Det generer mig lidt. Jeg spiller jo næsten dagligt, kan man sige. Ja, det gør jeg langt fra. Nej, der kommer ikke noget Kingdom Come i dag, desværre. Åh, nej. Så, fail to connect, hvad hedder det? Er der nogen af jer, der har noget stående nede i jeres custom options? Jeg prøver også face. Må vi se. Har du noget stående nede i custom options? Jeg siger ready igen. Det er under matchmaking. Det her, det oplevede jeg en hel aften. Er det rigtigt? Det er ikke mig. Rammer, tusind tak for 10 kroner. Det er utroligt så meget, at dine seere donerer. Det er ret imponerende. Ja. Du er min yndlings-youtuber, vil gerne møde dig. Jamen, jeg skal nok prøve at finde ud af det, I snart kan møde mig igen. Igen. Nicky, du skal lige ready. Se om det virker. Lukas Rasmussen, tusind tak for 17 kroner. Må jeg komme med? Ja, det må du godt, men det er først til mølle. Det er bare de første to, vi... der joiner os, som er dem, vi spiller med. Som sådan, nu er der hul igennem. Hvad så, Ninja? Yes. Den rigtige Ninja. Og til alle jer nye herinde, husk at trykke på subscribe og... Og klokken. Bare add mig som ven. Og husk, Nicky, man læser kun chat. Man læser ikke chat imellem, mens man spiller. Nej, det er ja, hvad så, Ninja? Det er faktisk svært at... det er virkelig stressende at prøve at koncentrere mig om at læse mine kommentarer og donationer samtidig med at spille. Ja, det gør jeg aldrig. Jeg læser imellem. Hvad hedder det? Og så husk at sætte din chat til slow mode. Nej, godt. Jeg skal altså lære at bygge snart. Ja, ja. Jeg er så skød til det. Hvor skal vi hoppe hen? Hansen, tusind tak for 17 kroner. Skal vi hoppe helt over til Snobby? Så det husker jeg selv. Det er sådan en ting, jeg aldrig har tænkt over før. Er der kun en bane, man altid spiller? Ja. Det er der. Der er fest hjemme hos en af vores seere der. Så hopper vi bare ud nu. Og så husk, Nicky, du skal folde paraplyen ned i god tid, for du skal flyve rimelig langt. Angelo.dk videos, tusind tak for 5 kroner. Ja, er der folk mellem hver match? Nå. Kan du høre din medspiller, Jacob? Ja, det kan jeg sagtens. Jeg har muted Ninja, fordi han støj på hans mikrofon. Ja, okay. Og bare fordi han snakker til dig. Ja, det ved jeg. Hansen, tusind tak for 17 kroner. Har Nicky fået Nightbot endnu? Nej, det har han ikke. Han skal have Nightbot. Det husker jeg selv. Jo, vi fik aktiveret den hurtigt, jo. Den er på nu med Nightbot. Nå, okay, nice. Nå ja, det er rigtigt. Jeg tager huset ud til højre. Newstat.dk, tusind tak for 5 kroner. Nå, Jacob, du må være den, der du er blevet min senpai nu. Okay, der er en her i huset, som ikke er mig. Uh-oh. Nicky, løb. Løb. Ja, jeg løb. Vi skal væk herfra. Ja, okay, du. Hvor skal vi hen? Vi skal væk. Jeg løber bare efter dig. Lad os se her. Ja. Ingen land, giv mig et våben. Der er et våben herovre ved mig.
Jeg kan godt give dig et våben. Meget gerne. Giv mig ind i våben. Jeg er nede i kælderen og gemmer mig som altid. Ja. Der er en i huset ude til højre. Tak for 20 kroner, kommer. Tak. Høj. Det var bedre. Har gjort dig noget. Der er en her, der tager en bil og stikker af. Er den poppet op endnu? Kælden tester. Der er en, der flygter. Kælden tester. Tusind tak for 150 kroner. Det var da super nice beløb. 150 kroner, hvad fanden? Så har du noget til en snor. Der er en på vej hen til jer. Face lige ved dig. Tak for den tid, du lægger dine videoer, specielt for dine filmlokationsvideoer. Alt held og lykke i fremtiden. Og tusind tak, kælden tester. Og tak igen, Loke. Pas på traps derinde. Der er en mere herovre. Han er inde i gården. En knocket. Og godt, Niki. En til. Der er en mere, en mere. Der er en til. Jakob, du bygger lige så hurtigt som alle dem, vi spiller med nu. Ah, jeg er knocket. Jeg er på ham der. Wow, fanden. Ja. Tak skal du have, Trukke. Har I taget ham, eller hvad? Kom så face. Ja, det er godt lavet face. Så kommer de og reviver os nu. Det er fint. Hvor fint rav du har fået. Hvem skal jeg tage først? Mig. Jeg har lavest liv. Det kan du ved at få 70.000. Ja. Jeg siger det bare. Ja, jeg ved det godt. Det er nice. Tak til jer alle sammen, som kommer til min kanal. Får jeg subscribers med? Vi ser med subscriber count. Ja, jeg har 2 rockets, som vi kan få. 863. Ja, vi mangler bare lige 137, så vi er på 70.000 subs. Så ind og sub til mig nu. Så bliver jeg glad. Så åbner jeg en cola til. Ja. Lige tag den der bandage, jeg gider til dig. Nå ja. Yes. Hvad så? Vi skal til at have en bil og væk. Jeg har en rift. Skal vi ikke bare rifte? Loke Hansen igen. Tusind tak. Jeg har sådan medkit til Nick. Nick kan tage det op. Og så alle sammen, bliver I trætte af at høre på min prank bro sang, når jeg streamer? Nicky? Tusind tak. Kommer I over til mig, så vi kan rifte væk? Ja. Hvor mange timer fik du sovet i nat? I nat? Jeg har sovet skræmmende længe. Jeg sov 12 timer i nat. Nu skal folk faldskærmen ud. Jeg ved ikke, hvad der sker, når jeg sover aldrig så længe ellers. Hvem er det, der kører en håndmixer i baggrunden eller noget? En håndmixer? Jeg kører en håndmixer lige pludselig. Nej, det er din propel. Nej. Er det det? Nej. Jo. Det tror jeg ikke, det var. Der er i hvert fald en, der hele tiden laver larm i baggrunden. Det kan være, det er Ninja. Ja, den står til aktiv. Du kan mute ham, hvis du trykker escape, og så trykker på hans navn. Okay, trykker på den her. Ja, der er godt nok lidt. Åh, det var rart. Der forsvandt larmen, det var rart. Nå, vi skal videre ind i ringen. Cirklen. Ja. Nå. Hvad er planen? Gemmer sin kælder? Vi slår alle ihjel. Ja, okay. Jeg vil godt have et kill. Ja. Skal du lære at bygge? Hey! Kjellem Chester, superchat 100 kroner. Du får også det snotter. Ej, du er hyldende mor, som i alle de videoer, du deltager. Tusind tak skal du have, Kjellem Chester. Nice. Også tak for mig igen. Du skal cool, mand. Skal jeg sådan et byggekursus eller andet? Altså, jeg bygger aldrig, når jeg spiller. Du kan spille det der playground, der kan du være at bygge. Ja,
Yes. Der ligger en medkit her til dig. Ja. Hele. Tag den der, tag den medkit og spis det. Ikke? Hvor mange tager du? Jeg tror, han har, jeg tror, han har et eller to. Jeg vil gerne have den der kiste derude i vandet, men jeg tænker, det er en fælde. Magnus Bold Jensen, 32.000. Tak for sig, Kåre. Det er nøjeren. Jeg ved, jeg bliver snipet nu. Jeg ved, jeg bliver snipet. Nej, det gør nok ikke lige. Ikke redigeringstutorials. Er det YouTube. Noget, du skulle svare på, Jacob? YouTube. Eller linda.com. Okay. Ja. Alt findes på YouTube, så se tutorials der, det er sgu nok det bedste. Det er det. Ej, jeg tror den var thermal scope, den her. Prøv at spille med Spørg Kasper. Ja, Spørg Kasper spiller åbenbart også Fortnite. Ej, det er ikke den, så jeg skulle bygge. Ja, jeg har set dem spille et par gange i hvert fald. Og Christian Helve, tusind tak for 5 kroner. Nå. Vi fortsætter bare ned her vandfaldet igen, hva'? Jeg har hørt prank bro 100 gange, tror jeg. Jeg har slået min subscribe-lyd fra. Nå, er det donationer eller hvad? Eller det kan godt være, ja, det kan godt være, den bare skal skrues meget ned, måske. Ved jeg ikke, er I trætte af at høre på prank bro alle sammen? 100 kroner, hvis I vinder. Det er i orden. Hvis vi ved, hvordan I joiner, skriver I bare udopstegn join. Nå, vi skal vist også til at afsted. Og der ligger en sløb nede, så han ligger nede. Kan du tage sløben med? Nej, desværre. Hvor er den henne? Mand, 1-3-4-5, tusind tak for 20 kroner. Bare over mig. Jeg elsker dine videoer, det er jeg sgu glad for. Ja, ved du. Nå, der. Kan du se? Ja. Nej, jeg har en shield. Hvor fanden var den? Du, var det ikke Sebastian en shield? Nå, der! Ja, okay. Jeg er med. Der er en Sebastian, der spørger, om han kan komme i praktik hos Blue. Altså, jeg arbejder ikke engang på Blue med, men det gør jeg. Det gør Jacob. Ind på Blues hjemmeside og skriv en mail. Er der ikke en holdpunkt? Men jeg ved, hvis man skal have en chance, Jacob, så skal det være nogen, der personligt tager sig en praktikant. Jeg har taget 2 praktikanter sidste år på Blue. Okay. Så hvis du kan overskue det, så skal man nok skrive direkte til dig, tror jeg. Så skal man skrive direkte til mig, hvis man vil praktik på Blue. Yes. I kan skrive til Jacob. Jeg er ikke på Blue med, desværre. Jeg skriv til mig inde på Instagram. Min Instagram... Okay, dreng, vi går ind til den der ø, og så flyver vi op. Tak for 10 kroner, Rasmus. Ja, hvad skal du se her, Nige? Yes. Følg efter. Okay. I'm looking. Det er nice. Godt skudt, det der. Face. Ja. Okay, den der svævende ø, har jeg aldrig set. Kan man da komme derop? Ja. Du hopper bare, men vi skal ikke derop. Vi skal bare, vi hopper ind i den der virvelvind, og så bruger vi afsatsen til at flyve væk ind mod zonen. Skadet lige ind med 50 lige eller sådan noget. Ja, kom videre. Ind i virvelvinden her. Det er godt damage, ellers. Ind i virvelvinden, og så bare så langt op, og så bare tryk space, når du kommer op. Ser du behageligt ud? Er du sikker på det? Ja. Fordi jeg rammer os helt vildt godt. Ja, vi skal flyve videre. Ja, de kommer nok bag ved os, så lad os tage højderyggen herover. Ej, jeg tager skade her. Du skal flyve videre. Vi går hen i whisky. Nike, hvorfor er du deroppe? Du skal ikke deroppe, du skal flyve videre. Hvor skal jeg hen så? Du skal flyve videre. Hop ud over. Det er fordi, du er inde i zonen. Bare hop ud over, og så fold din paraply ud, og så flyv over mod os. Yes. Ja, de kommer herned. Det går ikke så langt. Pas på, Nicky, de skyder på dig nu. Jeg prøver at komme hen til dig. Kom hen til mig. De løb direkte mod mig. Jeg skal lige gemme mig her. De er lige over dig. Hyggeligt slot. Nej, jo. Fuck.
jeg bare kravle væk, og hvad fanden skal jeg her? Jeg kunne være fedt. Ah, fuck det, jeg er færdig. Ah. Hey, jeg troede han Nej, det kan du ikke. Han er lige i gang med at han skal lige slå mig ihjel først. Ja. Han gemmer mig under en trappe. Jeg troede du skulle have slappet afsted. Ja. Det var det. Ud i lobbyen igen. Vi fik ikke engang skudt nogen. Jeg var tæt på. Nå, tak for spillet til jer i hvert fald. Ja, tusind tak for spillet. Og Asus han er lige kommet ind, så Asus han får lov at blive. Asus Martyr, skal vi se om den næste er. Åh, det var Victor. Hallo, Isa. Hvad så? Hvad så, Victor? Hvad så? Hello, Hunter. Hvad? Hvad? Ham der er Asus. Hvem er ham? Jeg forventer, han er god. Jeg skulle spille lang tid, det er bare min anden account. Det var så Victor. Hvad så? Ja, jeg er den dårligste i hvert fald. Nicky, han er stadig no-skin. Fuldstændig. Nå, jeg Hvorfor er det så vigtigt, at man har et skin? Det Jesus Christ, jeg har for mange free quest. Du er bedre med skin. Hvorfor er man bedre? Det ved jeg ikke. Hvad for det? Der er nogen, der har tjekket det med upgrades. Du får 5% legendary i din kiste. Jeg kan ikke noget acceptere jer alle sammen. Jeg accepterer så mange, jeg kan per runde. Hvordan, hvornår, når man ikke kan join dig? Ja. Kan man godt. Der er folk, der joiner. Der er nogen, der har lavet test med det, hvor de åbnede 50 chests med skin og uden skin. Da det var, de åbnede det uden skin, så fik de 2% legendary. Da de åbnede med, fik de 6%. Og skal jeg vide, hvad legendary er? Det er... Det er den bedste våben. Cool, cool, så mere held måske. Der er mere spredet. Jeg tager for din besked. Lad os hoppe i Lucky. Ja, vi skal have et late game. Langt spil. Er det dig, Martin, skal carry eller hvad? Ja, det kan vi godt. I skal nok bare carry Niki, jeg kan godt klare mig selv. Okay. Tak for det. Jeg skal have pædagogstøtte. Det er Niki og pædagogen. Niki, kan du huske mig? Nej. Det er min mod. Vi har engang spillet sammen. Jeg trollede dig for hårdt. Altså, hvis jeg skal sige, så skal du have en god mod, okay. Så skal det være Victor, der skal være en mod, fordi han er rigtig god til at være mod. Ej, Jonas. Jamen, jeg har tilføjet en mod i hvert fald, der hedder Luca, kan jeg huske. Ja, det er smidt. Han er smidt. Det skal du også til Victor. Okay. Med Jonas. Jamen helt sikkert. Skriv til mig privat. Så vil jeg gerne. Hej Sarver, godt at se dig i dag. Er du frisk? Tak skal du have, Jonas. Lige meget. Skriv til dig over. Enten, det er lige meget Facebook, Instagram eller Snapchat. Facebook, ja. Jeg overvejer at skrive til dig over Instagram, men jeg ved ikke sådan, om du ville tro, at jeg var sådan en, der bare sådan ude. Angive sig for at være nu ved jeg, at du vil skrive, så jeg holder øje. Ja. Men hvad nu hvis det var, nu ved hele chatten det? Ja, men det er kun én dig. Hvad hedder din Instagram? Jeg vil ikke promote min Instagram. Det er Victor Plante. Okay. Man skal promote dig. Jeg skriver lige hurtigt privat til dig på Insta. Ja. Do that. Han er i hvert fald mod inde på min. Ja, han er god mod. Alrighty. Helt sikkert. Så vil jeg gerne have dig. Så, jeg har skrevet hej hej med stort. Fedt. Jeg kigger. Legendary suppressed. Nice. Er nogen, der har minis? Jeg har en big til dig, altså jeg har selv en big, hvis jeg ikke skal bruge den. Okay. Nej, jeg har lige fundet en ekstra big, så det er ikke nødvendigt. Jeg vil gerne konge loot nu. Så er jeg bare konge. Ja, vi vinder det game. Yep. jeg accepterer alle friend requests, eller så mange jeg kan nå imellem spil. Prediction. Fordi Victor han er åndssvagt god til det her spil. Eller mor, jeg gider så ikke spille CS med dig nu. Oh my god. Mor? Mor spiller CS.
Ej, min mor spørger aldrig, om jeg vil spille CS. Det ved Jacob også. Hey, 10 kroner for Claus Jensen. Tusind tak, Claus. Ej, Claus, hvorfor ikke du mig? Ja, du kunne måske godt, jeg spillede CS. Fordi at... Vi kan få lidt nok formationer. Jo, men det er jo en af mine tætteste venner, han skal da donere først. Okay, der er Rift over ved mig, som vi kan tage ind i zonen. Nice. Så lad os bare bruge tid på at loote. Jeg har ikke en AR endnu. Ja. Vi bruger det der, de der minutter der. Ja, jeg farmer bare. Der ligger en burst i det hus, jeg var i. Nika, har du en SMG, Nika? Jeg mener, den var grøn. Jeg kan ikke huske det. Jeg ved ikke, hvad en SMG er. Ja, en MP5'er, Nicky. MP5'er. Okay, Claus Jensen er lige for noget til mig. Tak, Claus. Det har du ikke, det kan jeg se. Du har ikke. Jeg kan ikke tjekke begge streams på en gang. Tak, Claus. Nu kan jeg godt lide dig igen. Ej, det kan jeg. Jeg har 4 skærme, så jeg kan se Jakobs og Nickys. 4 skærme? Hvad skulle du bruge 4 skærme til? Ja, det er jeg ikke engang spørge. Tak. Ja, skal jeg have den. Det var dig. Det har jeg gerne været have. Jonas, skriv til Nicky på Instagram angående mod. Det er okay, det er den sidste, jeg nogensinde har sagt. Okay, tak for at du donerede 500 kroner til mig. Holy shit. Hold da kæft med donation. Det var mors kreditkort, det der. Tusind tak, Max. Ja, jeg håber ikke, du har rettet dine forældres bankkort. Skål til dig, for. Jeg var også sådan nogle donators på min. Okay. Det er det sygeste, jeg nogensinde har set. Oh. Jeg kan fik jeg lige dobbelt donation over hinanden. Jeg skulle lige ned i kiosken og vinde en million, skal jeg tænke. Tusind tak. Hvis der er en, der laver en million, donation, så løber jeg løgn rundt på stream. Du kan ikke engang. Ja, jeg kan godt huske dig, Barty. Victor? Ja? Jeg har lige vundet en ny account på en der giveaway på en eller anden lige. Ja, du vil gerne få den, men det er sådan en skoldtuber, der er lille goldtuber. Men når du spiller 34-80. Ja, den har jeg lige fået, jeg har ikke brug for den. Er du så fra Fredensborg? Yes. Det er det, det betyder 34-80. Tør jeg, hvis jeg har dig på Discord. Men når du det? Yes! Jeg har sgu da lige fået den bare. Det gør jeg. Det er jo. Den har purple skoldtuber også. Ja! Den har purple skoldtuber også. Yes! Jeg har synes vundet for en eller anden, der hedder Cheesy. Men skal vi tage Rift? Ja, det kan vi godt. Og Epic kan ikke forstå, hvad den siger. Oh, der kan vi flyende dans. Jeg tjekker lige der hus, når det er lullet. Det skal vi. Så følg efter. Bare følg Nicky. Nicky, din opgave er bare at følge efter Victor, fordi han kan holde dig i live. Okay. Han er min støttepædagog. Han er min støttepædagog. Undskyld, den har også Marco og Seif. Nå, har Marco og Seif? Ja! Det har jeg glemt. Jeg tager Rift nu. Lad os hoppe ind i Riften her, Orni. Yes, okay. Hvor skal vi have med? Du flyver den forkerte vej, Nicky. Nicky, du flyver den forkerte vej. Nicky, du flyver den forkerte vej. Du skal ikke holde øje med din chat. Jeg vil skulle i luften. Nicky, du flyver den forkerte vej. Jeg tror, vi nyder noget. Jeg skriver sgu da bare efter jer. Nej. Nej, der er nogen over. Og tage en Shadowstone, og så bare løbe videre. Ja. Ja, hvor skal vi hen? I zone. Jeg kan stadig ikke komme over de 500 kroner. Jeg tager en Shadowstone, og begynde de der pupiller-agtige. Hvad er det højeste, du har fået doneret i jakken? 200 kroner. Det er også meget. Ja, jeg kan lige gøre det til 300. Er det nice? Nicky, du skal tage sådan en sten. Og så gå ind i de der huller, der lyser. Du bor på den anden side af vejen. Sådan. Nicky, du skal ikke lade chatten, når vi spiller. Det er forbudt. Nicky, kom her. Du skal tage sådan en, tag den her. Og så skal du gå ind i den her hvide ind her. Mod den der, mod nord. Tag den der. Ja. Og så gå ind i den der hvide ind der. Så bliver du ligesom med Skybase. Og vi ses. Sejt. Det skulle du udkort for det der. Inde i cirklen. Ja. Nicky, har du skrevet til dig på Insta? Hvad siger du? Har du skrevet til dig på Insta? Ej, ikke endnu, fordi jeg kan simpelthen ikke multitaske lige nu. Du kan aldrig multitaske. Men jeg gør det bagefter. Nej, jeg kan aldrig multitaske. Det fungerer hele tiden. Du skulle efter hjælp. Ja. Og der er nogen nede på 105. Hvad laver Nicky? Hvad laver jeg? Nå, det var død. 105. Hvor nej, zoom kommer, shit! Hvor lang tid har jeg den her? Ja, det har jeg lyst til tid. Må jeg bare stå og se os op nu? Wow.
Uff, åh, jeg tog lige i. Det er bare mig. Bro, Nika er mega low. Åh, oh, der er nogen bag mig. Der er nogen bag mig, de værste. Jeg har nogen på øst, 82. Kom ud. Hvad skal du have? Det er lidt svært for mig. Nika, jeg har en bandage til dig, by the way. Er nogen, der har nogen AR-skud? Jeg har nogle par stykker, ja. Jeg hørte nogen inde i siden, jeg hørte nogen ude. Arh, fucking mus. Kommer fra siden. Ja, det kan mere. Nå. Jeg tager også en bandage, men så kan du få dem. Okay. Har I set dem op på øst? Wow! Hvad var det? Okay. Jeg var oppe på øst. Hvad var det? Ah, shit! Okay, de er gode til at skyde. Niki, lad være, lad være, lad være, Niki, lad være, lad være, lad være, Niki. Niki, kig væk. Bliv nede. Okay, lad Niki væk nede. Åh, nej. Åh, nej. Hvor går i stykke? Jakob, må jeg skyde nu? Åh, oh, nej. Ej, du skal bare blive dækning, Niki. Ja, okay. Mens I måtte starte, ej, vi I bliver nakket. Årh, er der jeg er død. Der er en bag os. Der er en bag os. Hvorfor var de lige pludselig bag mig? Det var GG. GG, hvorfor egentlig? Jeg har ikke engang at se, hvad plads vi blev. Ikke nok i hvert fald. Ikke noget at råbe højt om. Repeater og ædergris. Repeater og ædergris. Jamen, velkommen til jer. Ja, jeg har fået 80 friend requests. Jeg har ingen chance, mand. Giv mig lige 2 minutter, mens jeg accepterer. Okay. Holy shit. Quartz igen. Tusind tak for 50 kroner. Hvad så, Nick? Skal jeg ikke lige være med? Jo, men som det er nu, så er det Jakob, der bare får random folk ind, som er dem, vi spiller med. Så det er bare dem, der er hurtigst lige nu. Men jeg vil rigtig gerne spille på et andet tidspunkt. Hvem er det? Ham, der donerede 500 kroner før. Han spørger, om jeg vil spille. Ja, man kan desværre ikke købe sig adgang, uanset hvor meget man donerer, men ja, det vil være lidt unfair et eller andet sted. Det vil det. Så nu tror jeg, at min Fortnite er ved at gå i stykker. Okay, nu har jeg accepteret de første 40, så må de næste 40 vente. Yes. Ja, min Fortnite gider heller ikke acceptere flere nu, tror jeg. Kan du ikke acceptere alle derinde? Nej, det vil den ikke. Niki? Yes? Vil du lige trykke ready? Jeg trykker ready, ja. Også. Skal du have et skin? Folk bliver ved med at spørge mig. Du kan bruge nogle af de 500 kroner på at købe skins. Niki, vi er på samme side. Jeg har heller ikke noget skin. Folk siger, at jeg er noobs, men det lægger jeg heller ikke skjul på. Jeg kan prøve, hvad så Rasmus Hår her har. Nu spørger jeg lige en gang til, hvordan skal Niki give mig mod, ved jeg kontakte ham på Insta? Du skriver til Niki på Insta. Jamen, og så kan han tage dit username, Jonas. Jeg tager et billede af dit username nu, Quartz. Og tusind tak for de 100 kroner, mand. Det er for sindssygt. Og Niki, hvis det er, at du gerne vil træne din skydning, så yes. Skal du prøve at øve dig i kagefar. Ja, okay. Det er i hvert fald en god plan. Lad os tage et action pack game i Tilted Towers. Og hvor er det? Det er gul marker. Nå, der. Okay. Der skal du være klar med skyderen. Yes. Ja. Okay. Det er du garanteret, Toge, men jeg mangler ikke lige mods lige op, ikke? Det er nemlig rigtig Jonas. Jesper, undskyld. Nå,
skal jeg bare lande et tilfældigt sted, eller? Ja, lande et sted. Lande et sted, hvor der ikke er andre. Held og lykke. Jeg flyver lige efter jer, så. Jeg kigger, hvor du lander, Jacob. Okay, jeg lander heroppe, lige ovenover dig. Ah! En knocket. Jeg gad godt blive bedre til at fylde sådan her. Åh, to knocket! Hvordan er det, man skifter med? Ja, hvor er det flot det her! Det står der på at bygge. Det er knocket. Kom lige op på øverste etage og blive vej. Jeg siger bare, at I skal passe på med at gå ind i huset. Hey, du er sød. Tak skal du have. Det hus, der er ved at blive bygget, fordi der står en sniper op på et hus. Hvad siger du? Ovenpå eller hvad, Niki? Ja, det går stadig. Jeg skynder mig. Helt op på det hus, men pas på op på den etage, fordi der er en sniper. Højre klik, tak. Pas på, ja. Tak for rådet. Hvor fanden? Yes. Altså, hvor fanden kommer jeg op? Ja. Jamen, Edergris er i gang, så du behøver ikke komme op. Nå, jeg er her nu. Okay, tyk. Men hvis der er så er der en, der sniper fra den væg, vi har bygget, op over det, med det hus, der står oppe med den anden. Ah, Niki, du tager vores beskyttelse, det jeg fik. Jamen, skal vi ikke væk alligevel? Jo. Det er meget et våben, hvis der ikke der har et, eller ved, hvor der er et. Der er nogen, når du kommer ned her. Bare kom her nedenunder. Der burde ikke være nogen. Jeg har slået to ihjel eller noget. Niki, du kan få nogle pistoler her, der er bedre end dem der, du har. Ja. Det ligger der. Ja, vi har nogen her, vi har nogen her. Hvor? Her nedenunder. Pas på. Niki! Jeg tager dem alle sammen. Niki, jeg siger bare ja. Pas på, jeg tror okay, lad os skride ud af vinduet. Okay. Der er nogen her. Han er ramt hårdt. Nu det er. Sådan der. Han løb op i min trap. Åben til mig. Fuck! Rolig, Niki. Hvor var der en? Ved jeg ikke. Ah, et eller andet sted derinde. Det er bare roen. Det er lige i hvert fald. Hvor er det ubehageligt, det her? Niki, jeg siger bare, pas på, at de skyder med granater. Ja. Uh-oh. Men er du sindssygt, det er egentlig svært? Pas på, Niki! Ja. Fuck, det er ubehageligt, det her. Men Niki, du er bare ved at blive lidt... Jamen, jeg følger bare efter Jakob nu. God idé. Du har en god røv, Jakob. Tak skal du have. Jeg har gode pixels. Jeg har brug for shotgun skud og gris, hvis du har nogen. Du bare. Åh, chok, mand. Åh, de er hernede. Lad os push. Jeg tror lige om lidt går Niki på den, ikke? Kom så, push. Han sidder nede i hullet hernede. Ja, han er knocket. Ah, hans mate er der. Fuck, det er stress. Fuck, mand, jeg har ikke flere skud. Hvad? Fordi de bare hopper fra mig. Niki, hvor er shit! Tre liv. Jamen, gemmer mig under trappen. Du skal bare lige gøre noget igen. Jeg skal have noget armo. For satan, jeg har ingen armo. Har du ham med, Kris? Jeg bliver nødt til at lede efter armo. Leder og Gris fra Parlament i tak. Havde jeg begyndt at snakke. Ny kill record. Nice. Nå, jeg gemmer mig under trappen.
fuck. Jeg forsøger at finde noget armor, så jeg kan nakke ham. Bliv bange. Jeg kan godt forstå, at du bliver bange. Har I slået ham ihjel, eller hvad? Jeg har ikke gjort noget, i hvert fald. Og Nili, det er et så super realistisk spil, at man bliver så bange af det. Har du slået ham ihjel, Edderkris? Ja, det må hellere lige få sådan en... Edderkris! Kan I ikke høre mig, eller hvad? Jeg kan godt. Ja. Jeg kan også. Jeg snakker til dig, Edderkris. Dude. Okay. Ikke fuld. Han kan ikke lide det. Nej. Edderkris, har du nogle shotgun-skud? What the fuck? Svar. Kan du ikke høre mig, eller hvad? Det tror jeg, han har. Det er dig, jeg snakker til. Tak. Niki, du er lige ved at tage skuddet nu. Nej, hvad vil jeg have? Du kan få den her i stedet for. Den er bedre til dig. Niki, jeg tror ikke, du kan finde ud af at bruge en heavy sniper. Nå, kan jeg ikke det. Det tror jeg ikke, nej. Nå, tak for det. Jeg tror, den bedste sniper-agtige våben, det var en assault rifle, du kunne bruge. Nå. Vi overlevede. Ja. Nu tak, det var mig. Det var rimelig imponerende. Tak. Ja. Især for dig, Niki. Ja, jeg tager jern. Jeg tror måske ikke helt, du hørte, hvad jeg sagde. Jo. Ja, hvad jeg skulle nu få bygget lidt. Mit træ. Jeg tror faktisk, jo, over på... Ja, vi har nogle lige fremme. Skal pas på. Over lige fremme. De er stukket af. De stak af. Ja, med de ultra impulse grenades. Hvad, Jakob, har du også din byggetaste på F? Nej. Har han på Z, X, C, V. Du må lige give mig nogle fif på tidspunkt, så. Jeg ved, om de ikke er løbet ned i dust. Måske. Lad os bare løbe ind mod zonen. Jo, det tænkte jeg nok. Vi har nogen, der bygger på 150 dernede. Kan man snipe dem herfra? Ja, det kan du sagtens. Bare husk, der er bullet drop på, så du skal skyde lidt over dem. Ej, hvor er det irriterende. Jeg har et stykke støv på min computerskærm, så jeg troede lige, det var en person. Okay. Okay, stå lidt stille. Jeg er 32. Sindssygt, jeg har skåret ud. Hvorfor var det jo, at jeg ikke tog den assault rifle? Det var derovre i tiltet, det var også rent. Nå, går I på vej hen? Dusty bare? Ja. Bare lige inden for cirklen her. Jeg prøver bare lige at se, om jeg kan finde våben herovre. Tilfældigvis. Nogen, der har efterladt noget. Hvis du er heldig, så ja. Der var en burst. Skrald. Men det kunne være lidt federe med en
en legendaries har. Ja. Der har sådan en en drik. Nej. Ingen shield. Shield. Så hører man lige på at bygge noget her. Lige se, hvor hurtigt jeg kan bygge noget. Hey, jeg har lavet en kasse. Hvor kæft er jeg god. Hvordan man laver den om og edit? Okay. Godt, nej, det er ikke sådan, du laver den om. Du skal skifte layout. F1, F2, F3. Prøv at se her, Niki. Niki. Se her. Ja. Men i hvert fald, Niki, det er meget godt, at, kig her. At du har kunnet lave en box. Ja, jeg ved dig. Okay. Du starter med at bare blive stående. Du starter med at gøre sådan her. Kom herud til mig. Stå her. Ja. Starter med at bygge rundt om. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bygger ned i jorden, men det gør jeg. Og så? Og så bygger man op. Bygger du op sådan her. Ja, hvordan laver du den om til, at du for eksempel har en dør? Dørene, dem editor du, men alt det andet, det editor du ikke. Nej, okay. Jeg kan huske, du kunne ikke engang lave en kasse i udfordringsfredag. Hvorfor kan du det nu? Det er fordi, jeg har spillet det jo. Nå, nu er du gæster. Jeg skulle have hørt den lige kig. Nu er det noget med at beskrive dem op på dig. Lol. Wow. Du har jeg knocket. GG. Jeg havde skød nu. Skyd alt, hvor du ser, Niki. Jeg troede, jeg... Ej. Du står og gemmer dig. Ja, nu vil jeg gøre det. Står og sniper, camper. Men Niki? Ja? Det er virkelig fedt at få lov til at skyde med dig. Jamen, så let da. Jeg er glad for at høre. Det der med, jeg ikke spiller så godt. Du spiller bedre end mig lige nu, så... Ej, det tror jeg ikke. Jo, det gør du. Jeg kan bruge tiden fornuftigt på... Holy shit, så er der 93 friend requests nu. Jesus Christ. Shit, nu dør han. Nej, han dør. Hvor fanden blev de alle sammen af? Det er fordi, han tog en hvad nu det hedder... en af de der Rift... sådan en cube. Som får en til at flyve. Jeg kan ikke nå at acceptere alle de friend requests. Hvad sker der? Okay, jeg tror ikke, jeg kan få flere venner nu, faktisk. Jeg kan ikke acceptere flere. Hvor mange venner har du? Åh, 350 kroner for Kellen Chester igen, så stop det tyvler jeg quads hos her. Ah, hvor er det god stil, Kellen Chester, mand. GG, hvor er der vild, mand. Tusind tak skal du have. Det er fandme boss. Det er fandme boss. Jeg håber ikke, han får skæld ud af forældre i morgen. Er det også ham, der har doneret hos dig, Kellen Chester? Yes. jeg håber ikke, det er mors standkort, du har stjålet. Nej, det kan man skræmme på. Det er ikke. Danette, tusind tak for 10 kroner. Hvor fanden? Ved de af. Der var du igen. Hvad er Den tæller ikke ned. Den tæller ikke ned på min friend request, men den. Jeg holder ikke øje. Hvor kunne du irritere mig? Jeg skifter våben, altså. Okay, vi kommer i hvert fald på chatpladsen. GG. Godt lavet, Kellen Chester, mand. Hvor er du vild. Nå, tak for spillet. Kasper er bag dig. Det er stadig en meme, der er folk bag mig. Bliv de ved med det? Ja, Kasper er bag mig, får jeg ved nu. Kasper er bag dig. July 1706, Savage Splatwind. Hello. Velkommen til streamen. Hallo. Wow, dreng, jeg kan først høre endgame. Det er sygt træls. Det er lidt fuck. Ja, hvad for noget? Nå, han kan ikke høres. Ja, der er gutter. Nej, det hjælper ikke at forklare, hvad han skal gøre, hvis han ikke kan høre os på resten. Gutter, jeg kan ikke høre endgame. Jeg bliver nødt til at høre streamen. Hvad? Først endgame. De kan ikke høre os. Nå, stenet. Det kan være, de har den samme bug, som jeg havde. Muligvis. Altså, jeg kan godt høre dig i hvert fald, Nii.
Ja, jamen, det kan også godt være. Nu kan jeg høre igen, nu kan jeg høre igen. Chatten, det var så. Jeg høre. Bare, det er bare at slå lyden til og fra. Det kan jeg love dig, vi er. Okay, jeg vil lige starte med at forklare. Hvis I ikke kan høres in-game, så virker der en ting med, at man slår lyden fra. Voice chat slår man fra. Man genstarter Fortnite, slår den til igen, så virker det. Det virker for mig to gange i hvert fald. Ja, det er det samme med mig. Jeg har bare gået ind på det der push to talk, så slår den on og off igen. Okay. Dreng, jeg kan godt høre på stream nu. Alright. Tryk ready, Niki. Yes. Yes. Niki. Okay. Nej, jeg kan høre på stream. Ja. Når jeg kigger ud mit vindue, så kan jeg kigge over på dit hus. Yes. Okay. Jamen, så længe du bare ikke fortæller nogen, hvor jeg bor og så videre, så er jeg glad. Nej, bare rolig. Bare rolig. Flyt til Sverige, Niki. Der kommer aldrig nogen. Kroner, mand. Super, mange gange tak. I skal bare. Tusind tak for 20 kroner. Og King Rick, tusind tak for 7 kroner. Niki, du skal bare flytte til Sverige. Der er ikke nogen, der gider over. Igen, tusind tak, Daniel. Du får lige en score for mig her. King Rick, der kom du lige frem. Jeg læste dem op tidligere, lige inden de kom på skærmen. Jeg kan se dem lidt før, inden de dukker op. Kan jeg lige, der står top D 70 kroner? Det er fordi, at hvis I bruger superchat-funktionen, så kommer den ikke op under donations. Fordi det ikke er en donation, det er en superchat. Hvis vi er oppe og står deroppe, hvor den er, det er derovre, så skal I bruge donationsknappen, der er nedenunder. Ja, det kan vi godt. Donationsknappen. Donationslinket, undskyld, der er i beskrivelsen under videoen. Hvor hopper vi? Men ikke, vi kan jump. Greasy! Hvordan er det, man... Hvad er det, man takker den der bus driver? Trykker bare B. Talk or thank the bus driver. Nå, hvor hoppede vi hen? Den gule? Ja. Yes. My god, jeg spiller med... Legender. Ja, det er lidt stenet det der med, at man ikke kan få superchat til at fungere op i donation også. Men ja. Yeah. Because YouTube. Ja, yeah. Men det er jo, ja, der er jo to forskellige donationsting, så det er jo derfor. Ja, ja, lige præcis. Okay, jeg tror vi er alene faktisk. Tusind tak for donationen, Laurits. Eller det er godt sådan noget. Daniel Lauritsen. Kan vi forvente noget lige så insane som prank bro med dig i huset? Ja, selvfølgelig. Jeg skal faktisk mødes med Husum her i weekenden, hvor vi skal lave nogle nye crazy ting. Vixen, tusind tak for 10 kroner. Hvad synes du om Sony Vegas? Det ved jeg ikke, jeg har aldrig brugt det. Har du brugt Sony Vegas, Jakob? Nej, aldrig. Jeg har kun brugt Premiere og Final Cut og Avid. Ja. Og... Hvad hedder det? Hvad hedder det? Da Vinci. Ikke her. Det er du smadrer lige en kasse, hold kæft, det var dumt. Tusind tak. Jeg er glad. Det er til selveste legenden. Tusind tak. Når den er den farve, er det så sådan en legendary? Ja, det er legendary. Fedt, mand. Jeg begynder at lære noget. Ja. Niki, hvor lang tid har du spillet Fortnite? Ja, jeg ser noget lidt. 100 kroner mere for Kellen Tester. Med teksten, ingen bekymringer, går i gymnasiet, mors kort røg for lang tid siden, tror hun i hvert fald. I just kidding. God stil. Hvad siger du? Kellen Tester, tusind tak skal du have. Ja. Jeg fatter ikke, hvordan I bygger så hurtigt. Det er ret stenet, det der. Tak skal du have, Kellen. Jeg kan bygge en kasse. Jeg vil ønske, at du kommer op og stod på top donator, men man kommer ikke på top, man kommer ikke på donationen, når det er, man bruger superchat. Det er kun når... Ja, det er lidt ærligt. Men de bliver ved med at stå i min chat som chat, som top donator faktisk. Okay. Står på min. Og jeg kan ikke se navnet på den anden, der kan sådan noget. Det tror jeg ikke, de gør på mit layout. Hvad er dit rigtige navn? Mit rigtige navn er Jakob. Oh, lol. Beklager. Det var et godt udskud. Jeg er ven med Jakob. Jeg er også ven med Jakob. Jeg er også ven med Jakob. Jeg går for mig, hver gang jeg prøver at joine streamen, så joiner jeg. Jeg har engang haft en kat. Ja. Jeg har en kat. Hvad? Jeg har også en kat. Jeg skyder dem, hvis du ser min sidste video. Oh my god, jeg er mega hype, for jeg har en kat.
Ej, jeg kan godt lide katten. Yes, hvor er vigtigt. Ja, men det er ikke så godt, fordi vores kat har lige ødt vores nabo, så han døde af dig. Det er sådan lidt. hvordan lykkedes det dem? Ja, det tænker jeg også, det må være noget, den har planlagt. Sikkert. Alle ved jo, at katte er altid ude på at slå mennesker ihjel. Det er bare fordi, de ikke er store nok. Ja. Det men bider de... mig da. Jamen, de plotter. De plotter alt det. Vi syger bare lige så, vi syger mindre end dem. Kan du ikke huske, du havde engang sådan en herre sindssyg katten, Niki? Ja, nej, det var ikke mig. Det var en ekskæreste, der havde den. Den var eddermame sur, den katten. Hvad med dig, Niki? Ja, den bed og rev alt. Ja, fedt. Den havde det alle. Den havde verden. Jeg har faktisk lavet den der video, hvor du prøver at æde den med en handske på. den gik helt amok, den der kat. Jeg prøvede at æde den, og så turde jeg ikke, fordi den var så aggressiv, så prøvede jeg at æde den med en kat. Så gik den helt amok. Hvad sagde jeg? Jeg prøvede at æde den med en kat. Det gør jeg ikke. Jeg prøvede at æde den med en handske. 10 kroner fra Kevin Gross Thielemann. Tusind tak, Kevin. Jeg ædede katten med en anden kat. Det kunne den virkelig ikke lide. Ja. Ja, egentlig. Helt sygt støjet. Ja, virkelig ubehageligt. Niki? Ja? Kan du godt sende mig en venanmodning? Du kan sende mig en venanmodning, så kan jeg acceptere dem alle sammen samtidig næste gang, jeg genstarter. Men der ligger en... Ja, men jeg kan ikke rigtig sende dig en, jeg ved ikke hvorfor. Ja. Er vi ved at have maksimum på venner, eller hvad? Jeg ved, hvordan du kan sende mig en hurtig, Niki. Ja? Du trykker bare der på ESC. Toge, jeg synes da, jeg har lært at bygge. Hvor du kan... Det der, hvor du trykker på ESC. Det er nok nærmere Niki, der har brug for undervisning. Så kan du se dit navn, og så kan du trykke på det, og så står der... At Epic Freak. Okay. Okay, ja. Kunne du skrive nogle kills? Det er ikke din uge, i hvert fald. Lad os gå over til nogen ihjel. Det er fint. Ja. Anonymous, tusind tak for 10 kroner. Ui, den er pludselig for 6 kroner. Jeg bare ønsker, at du donerer til at bække. Jeg har desværre prøvet snus for mange år siden. Jeg blev sindssygt træt og fik det dårligt. Og igen. Oh my god, min kat står foran mit skærm. Det lige. Jeg skal ikke prøve at snuse igen. Jamen, gå da, vi flyver. Shift, ja. Der er ingen kat, der står lige foran min skærm, så jeg kan ikke helt... Åh, gå da, der er en lige hernede, gå da, der er en nede hernede. Der er mange hernede. Der er mange hernede. Der er to. Legenden, Niki. Nokket en. Hey, for helvede. Der er over ved mig her. Nice. Man kan ikke skyde, når man har den her. Ser, jeg kan gemme mig ind i en... Okay, han fyrer den nye røgler, altså. Eller hvad fanden? Wow, hvordan... Nå, jeg bruger den. Der er det mig. Niki! Jeg kommer... Boom! Hvad sker? Åh, oh, hvordan sidder jeg med den der? Jeg har ikke nogen shotgun, tror jeg. Skal vi til at skyde? Kom her, redde igen. Aaaaaah, Jesus fucking hell! En nok! Ja, kan vi komme lige ind? Nå. Ja, jeg fik dem. Okay, kunne du lige være pushet af en time, så skynd jer. Okay, jeg tager det her med at slutte, fordi jeg har ikke... Nej, Niki! Nej! Jamen, jeg er knocket! Niki! Jeg heller ikke. Niki, jeg har også en chok til dig. Tusind tak for 17 kroner, Alexander. Ja, der er sniper, der skutter. Jeg spurgte nogen på afstand, der står og sniper efter os. Ah, shit! Jeg er knocket. Der er en nedenunder, Ah, han finisher! No! GG. Jeg er bange. Spiste du legit en hel pakke snus, så I optog kaffen, pædagogen? Ja, det gjorde jeg. Oh my god, gør det ikke så godt det her? Nej. Oh my god, hvordan kan jeg tjøbe den der? Niki, når du... Åh, fedt. Når der er så mange tilbage, Niki, skal vi hoppe ud i lobbyen igen? Ja. Akkurat, skal vi se... Okay, vi giver ham lidt på skridt. Ja, vi giver ham lidt. Niki. Kan du godt tage min ven? Min...
Hvordan havde du det efter? Jeg havde det ikke i munden så lang tid, så jeg havde det fint nok. Ellers havde jeg haft det dårligt. Nicky, det minder mig om, har vi Nicky en... Nå, Nicky sidder stadig i en lobby. Lol, det jævner jeg igen, gutter. Ja, det må man ikke på Nicky's stream, desværre. Arrib, gutter. Lige væk igen. Nicky, hvorfor sidder du stadig ude i lobbyen? Hej. Hej. Corona. Der var du. Hej, Nicky. Hvor langt er du med din Rocky-location-video? Nikolaj og Tobias Nika. Velkommen til. Jeg er næsten færdig med min Rocky-location-video, faktisk. Det har du sagt det sidste halve år. Hey, son. Det går virkelig dårligt. Nicky, jeg er lige allerede der. Helt sikkert. Jamen, jeg siger ja til venanmodninger, når jeg lige genstarter mit Fortnite bagefter. Ja, selvfølgelig. Kør den ned. Nå, lad os ready. Yep, lad os ready. Ja. Cool. Jeg kan godt lige bruge. Kan jeg nå hende en cola? Sagtens. Tag hende med til mig. Vil du give et shoutout? Asger Thorn? Ja, hvad? Jeg giver op på join dig. Jeg går ind og spiller Minecraft nu. Det er ked af, Kevin. Har du skoldtrooper? Nej, det har jeg ikke. Så lang tid har jeg slet ikke spillet. Jeg har spillet i halvanden måde, max. Jeg gad godt at vide, hvor mange der ser med faktisk på min screen. Jeg har lige nogen idé om det. Jeg kan ikke se det her i hvert fald på min skærm. Jeg kan godt gøre det til sted. Jeg har 200 seere. Sådan. Jeg har 220. Shit, man. Det er meget så, der er tænkt på, at jeg sidder. Har du 1100? Det er en god cola. Hold op, Nicky. Det er en dejlig cola. Jeg er jo glad. Derfor er jeg, der har fået 1100. Nicky, jeg kunne sgu også godt bruge en cola lige nu. Jamen, Så ser jeg stadig streamen. Haha, nice, Kevin. Er du bedre end Nicky? Meget bedre. Cypher? Ja, det er du desværre. Men lige har noget træning. Cypher, jeg er hjemme ved Victor OK lige nu. Nå, sjovt. Jeg synes faktisk, jeg spiller irriterende dårligt i dag, altså. Hej. Vi lader spørge lidt sårligt. Jeg tager det lidt. Tillykke med 70k. Har jeg 70k nu? Det er sådan, at tjekke. 70k! Hey, Nicky er rundet. 70.000 subs, mand. Hvor er det fucking vel. Tillykke til Nicky. Jeg må godt lige komme prank bro sammen der. Nå. Ej, tusind tak alle sammen. Det er dejligt med alle de nye subs, der kommer til. Jeg hopper ikke engang. Hvor hopper vi henne? Jeg tror, du ved hos kan vi lade os holde det. Nå, jeg hopper alene her. Nå. Du er lidt late. Ja, jeg ved godt. Lidt sent til party. Det er dejligt. Jeg må hellere lige lave en 70.000 sub special. Ja, jeg gør det. Hvor du ærer en kat med en kat. Ja. Hvad? Ja, du så ikke vores snak. Ej, jeg tror ikke. Det var bare fordi, jeg kom til at sige, at jeg engang ædede Nikis ekskæreste, havde en meget, meget, meget sur kat. Og det, jeg ville have sagt, det var, at jeg ædede engang katten med en handske på, men så kom jeg til at sige, at jeg ædede katten med en anden kat. Så kunne Niki godt forstå, at den blev sur. Tusind tak for 5 kroner, Gustav. Nå, men Niki og Cypher og Nikolaj, hvis der nogle gange lige har snakket sin anden, så fordi Victor lige sender sådan. Okay. Ja, det er fint. Der. Det er en prank, bro. Jamen, det er dejligt at se, at der stadig er så mange mennesker vågne her, så sent på den anden aften. De har ferie. Det må være, fordi alle har ferie, ikke? Så det er også derfor, vi tænkte, at det gjorde så meget, at vi streamede lidt sent i dag. Jeg har 3 minis til den, der vil have. John Snee, tusind tak for 10 kroner. Jeg vil gerne. Okay. Og jeg mangler lyst til at sige, at jeg ikke kunne ikke se den sidste donation. Bare giv noget til Nicky, så han ikke dør. Jeg prøver ellers at læse alle jeres donationer op, men nogle gange klipper lige en eller to. Ikke, jeg har en SMG til dig. Helt sikkert. Hvorhenne? Hvor er du? Hvad hedder du? Hvor er du? Lige her. Jeg er Danmarks jeg har fodboldskinner på. Du har fodboldskinner på? What? Cypher, jeg skal... Fodboldskin? Meget mærkeligt. Jeg skal nok give dig en... Og det er faktisk et dansk landshold-spillet, tror jeg. Ja, det er det. Cypher, jeg skal nok give dig en billetlån, så jeg sikkert. Sådan. Jeg ved, at du vil gerne have et skidt, hvor jeg har en cola i hånden. Nej, nu vil jeg ikke. Jeg var lige i gang med at drikke. Jeg kommer så. Han er nokket. Jeg snupper lige de her minis her. Nicky og Nicolaj, jeg har en medkits til jer begge to. Jamen dejligt. Jeg har også en medkit, hvis det bliver en event hit. Jeg har 2. Hey. Hvad? Det var Cypher, der fik killet.
Matchmag. Tak for, eller sødt. Tak. Er du medkit til Nicky også, eller hvad? Nicky, jeg har nogle bullets til din gun. Ja. Jeg skal lige drikke de her ting her. Yes. Jeg har droppet dem til dig. Nicky, Dan. Yes. Nicky, jeg har en busk til dig, du kan gemme dig. Du har taget dem. Busk. Nicky, her er der. Faktisk, det var nogen, som har sagt. Her er busken. Nicky, busken er rigtig. Tag den på. Tag busken på. Det er det underligste, det jeg nogensinde hører. Jeg har en busk til dig. Ja. Sådan. Den skal ikke ligge tæt meget i vejen for mit synsvinkel, synes jeg. Ja. Men eftersom din taktik altid er gemt, så kan du sætte dig ned. Ja, hvordan? Det er sådan, jeg vil lade mig i krig også. Har du fået det nye grafikkort? Ja, det har jeg. Og det er Beast. Så for hvilke grafikkort er det, du får? 1080 GTX Ti Armory 11 GB. Eller jeg kører stadig med 970. Det gjorde jeg også inden. Ja. Hvem finder på de der navne der? Jeg ved det ikke. For ultra... Killer Monster Serial... Killer Monster Megatron. Ti 6000. Jeg løber lige derovre. Underworld. Underworld Dragon Card. Underworld Dragon Card. Underworld Dragon Card. Jeg kan huske dengang det bare hed Voodoo 1 eller Voodoo 2. Mit første grafikkort var et Voodoo 2 med 8 MB grafik. Ja. I dag har jeg 11. Hold da op. 11 GB. Ja. Der er sket lidt siden. Jeg tror, jeg har noget shield til mig. Jeg har en shield til mig. Åh, tak. Jeg hader burst. Jeg gider ikke at burst. Ja, burst det er ikke en god gang. Det er skrald. Dreng, burst er sådan en ordentlig skrald. Cypher, en gik i hvorfor løber I? Bare for lige at farme. Der er lang tid til alligevel. Ja. Her, Nikolaj. Jeg giver dig en check, hvis du... Åh, ja, jeg kommer. Tak. Ja. Hvor lang tid siden jeg brugte det, skal. Nikolaj, jeg har også det der fodboldspil. Har du? Ja. Fedt. Lige på sidste dag. Åh, der er kun 4 i den der, hvor irriterende er det ikke. Nu er der har en bedre A, eller du må få en lille god. Nej, jeg har kun én gun. Åh, én gun. Niki. Ja, jeg er bare en bil. Typisk dig, Niki. Der er ingen, der kan regne ud, du er busken. Hvordan joiner man? Skriv udråbstegn join, så kommer der en forklaring. Det var sgu da smart, den skal jeg også have lavet. Jonas, har ikke noget med, at man kan skrive udråbstegn grafikkort også? Så kan man se, hvad for en grafikkort det er, jeg købte, hvad mener jeg. Nå, har I haft en god dag? Udmærket. Ja. Super. Også fra, jeg vågnede først kl. 16 i dag, det var ikke så godt. Du sover som en teenager. Kæmpe igen. Pindtest og donerer 100 kroner til mig igen. Gratulerer med de 70.000 subscribers. Tusind tak. Tillykke, Nicky. Ja, tusind tak. Dejligt. Ja. Det var fandme hurtigt, at jeg lige fik de sidste 140 subscribers. Det er også helt fortjent. Tusind tak. Dejligt. Det kan være, det kan faktisk være, at jeg har bidraget med nogle subs, Nicky. Ja. Ja. Fordi du har 140 kanaler. Nej, sgu da. Ej, tak. Tusind tak for 5 kroner. Og tak endnu en gang, Kæmpe Tester. Du har fandme doneret meget i dag. Lad os løbe mod Shifty Shaft. Jeg bliver helt rig af at være en streamer. Det er til gengæld rigtig ærligt. Tom, tag Shadowstone. Der er nogen over ved. Ja, helt sikkert. Der er nogen, der regner ud. Jeg er en busk. Nicky, jeg rører dig. Jeg har dig, Nicky. Der er nogen, der regner ud, at Nicky er en busk. Hvordan udtaler man dit in-game navn, Cypher? Nej, Nicky. Dø nu. Dø. Jeg dræbte ham sådan, at finisher dig. Jeg dræbte ham. Jeg finisher ham, der finisher dig. Ej, var det en, der dræbte Nicky? Ja, han finisher. Okay. Jeg finisher ham, som finisher Nicky. Kan I stadig høre mig? Ja, ja. Ja, selvfølgelig. Ja. Okay, selvfølgelig kan vi det. Er de alle sammen døde, eller hvad?
Nej, det er det ikke. Der er stadig en. Grafikkort. Jeg er endnu ikke lavet en kommando til grafikkort endnu. Skal der mig rigtig meget, skal der mig rigtig meget. Jeg pusher. Hvor fanden er han? Der. Mute er lige et øjeblik, så jeg kan lige høre, hvad alle siger. Jeg pusher med. Løber ned i Dusty. Så har jeg lige muted et øjeblik, fordi så kan jeg lige svare på min sted, den her dag rigtig gør så meget i dag. Rest in peace, Busk. Ja, tak Andreas, det er jeg glad for. Det er så lige. Bagfra. Over Instagram, så tager vi den derfra. Kommer bagfra os. Og det er fedt at se, at jeg laver en masse Nightbot commands nu, men jeg har ikke lavet så mange commands endnu, kun med hvad det er, min alder, og jeg kan ikke engang huske, hvad jeg mere satte op til den, men jeg skal lige have lavet en masse i hvert fald. Og jeg skal nok Bare nogle bots. Men mit kreditkort, hvis I vil vide det, det er GeForce, og hvad fanden er det nu? Det er et 1060. Hey, Nicky, der er en bag dig. Det er et i hvert fald GTX, eller hvad fanden det hedder. Det er skidt, I ved nok, hvad det er. Må jeg joine? Ja, det er også en, vi lige skal have sat på plads. Ingen reaction, nice. Jeg har også sat ind i Nightbot. Man joiner ved, at man bare tilføjer mig som ven i Fortnite, og mit navn bliver Topgård. Jeg tror, det er simpelthen bare de første mølle, som jeg... Jeg tror, Nikan er muted, fordi jeg ikke skal svare. Han er muted? Så er det faktisk jeg, der spiller Excite. Ja, fordi han tidligere før, han skulle... Ja, han der skulle spille. Og noget den stil. Er du stadig sammen med Line? Nej, det er ikke. Vi har ikke været sammen i et års tid nu. Og ja, vi var sammen i rimelig lang tid. Jeg siger det bare bagefter. Vi er også stadig rigtig, rigtig gode venner, og ses en gang imellem. Og hun har også været med til at lave de to kommende lokationsvideoer om Rocky og Jurassic Park. Jeg er næsten færdig med Rocky, men jeg har brugt to hele dage på det i sidste uge. Men det er stadig en anden prioritet for mig lige nu på min engelske kanal. Jeg glæder mig til Jurassic Park. Første prioritet det er den her kanal at lave videoer til hver eneste weekend. Og anden prioritet i rækken, det er så min engelske kanal. Og det er simpelthen fordi, at min danske kanal er anyway, den, der er med i Play. Og resten, jeg har lige skiftet fra Splay til Gonzo. Det gør jeg her per 1. november. Jeg har lige været i kontakt med dem. Og rigtig glad for det. Lige skiftet fra Splay til Gonzo. Så det er super fedt. Det er godt at høre, Niki. Det betyder også, at jeg skal ud til nogle flere events og nogle flere... Jeg tror, der er muter også. Ja, forskellige slags arrangementer, hvor jeg kan møde jer. Jeg er også blevet bedt om at holde nogle foredrag på nogle skoler, som jeg også glæder mig rigtig meget til. Og det er super fedt. Og Alexander er selv med i Gonzo. Den der har fået en arbejdsopgave snart. Og det er super cool. Danny pushers. Hej, er lige kommet. Jamen velkommen til. Hvad er klokken nu? Den er 22. Vi er oppe. Men I har jo alle sammen ferie, så det er jo dejligt. Så vi kan godt streame lidt sent her. Tror du, der er nogen her? En mand, der er heroppe ved mig. Jeg har også streamet nogle flere gange i den her uge. Jeg kunne også rigtig godt tænke mig at streame igen på min gamle kontor. Ja, har set dem. Nintendo'er. Jeg kan knuppe. Så jeg håber, det er noget, I har lyst til at se måske. Kan jeg være med? Ja, det er stadig bare de første to til mølle. Eller de første to, der jeg kan med her. Så vi skal bare ind og join vores spil. Har du sindssygt, hvor han bygger hurtigt ham der? Det er da ked af Nikolaj. Men alle dem, der går i bolden. For helvede, jeg nokket. Jeg GG. Jeg kan simpelthen ikke klare at kæmpe mod den der satans minigun der. Han må så Nicky, han kommer ud i lobbyen. Nicky kommer ud i lobbyen. Ba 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 ba. Så sidder man jo her. Scheduled downtime. GMT plus... Det var 8 om morgenen. Okay, der spiller vi ikke. Sidder de nu alle sammen derude? Nå, der var han. Tak for spillet. Nicky, du har muted os. Ja. Battle pass tier up. You've reached tier 2. One item has been unlocked. Det var meget godt. 32 nye friend request. Til alle jer nye derinde, husk at... til alle jer nye derinde, husk at trykke på subscribe og klokken, så I kan se, når jeg går online. Nej, Jacob, jeg kan ikke høre dig mere. Kan du ikke høre mig? Ja, så Lukas. Hallo. Jakob. Ja. Nå, July, du har været inde og spille. Kan I høre mig? Det er pisse, eller hvad? Nej, gutter. Kan I høre mig? Jamen, hej alle sammen. Eller hej, alle to. Hej, alle. Hej, Lukas. Okay. July 1706. Har vi ikke lige spillet med dig? Det tror jeg er dig. Jeg er ikke sikker.
Ej, det er ikke jeg så godt, fordi... Nej, du kan sidde hvad så, kan I høre mig nu? Lige nu. Prøv begge to at join os, joinede vi. Fuck, hvor er det, fuck. Kan I høre mig? Altså, ja. Vi kan godt høre til. Jeg er lige spændt på, hvad ham med Xypher laver, om han lige har gået et øjeblik. Kan I høre mig, eller hvad? Nej, han snakker. Jeg kan faktisk godt høre ham. Jeg kan sgu da ikke høre ham. Prøv at trykke på hans navn også. Nå ja, du er sgu da rigtig, jeg mutede sgu da mig før. Sorry, Jacob. Undskyld. Er det July, du har noget inde jo. Ah, rip god. Tak for det, Victor. Jeg tænkte nok, han har været med. Ja. Hvorfor er det? Velkommen til jer andre. Hvorfor er det, at folk kalder det tire, når det hedder tier? Det har jeg aldrig forstået. Tire? Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, der er så mange, der ved det. Jeg ved ikke engang, hvad tier er. Det bliver det i Battle Pass. Ja, hvad betyder det? Det ved jeg sgu ikke. Der er ingen, der ved det. Velkommen til Lukas4N og Oscar1665. Tak. Lad os ready up. Ja. Hold op. 40 subs, siden jeg kiggede sidst. Tusind tak alle sammen. Nej, det er lidt mere. Det er 45, siden jeg sidst kiggede. Sejt. Jeg trykker ready. Det er yeah. Mig, I venter på. Jeg bliver spurgt, hvad min yndlings Metallica-sang er. Den er svær. Jeg tror, det er Enter Sandman. Den har altid gjort et eller andet særligt for mig, i hvert fald. Lav helikopteren, Jonas. Enter Sandman med symfoniorkester. Det lyder virkelig sejt, hvis I kender den koncert. Det var i 99, hvor de spillede med... symfoniorkester. Nå. Ikke, må jeg se din danse? Min danse? Åh, hvad er det nu, hvor er det, når man danser? Det er B. Jeg har bare det. B. Jeg har den ene, tror jeg, men kan jeg skifte rundt med den anden? Dance moves. Jeg har ikke andet. Jeg kan danse den her. Da da da. Fem en fed dans. Skal lige den her dans? Ja, den er mega god. Ja. Den er også rigtig god på diskotek. Svinge løs. Ja. Hvor skal vi hoppe? Risky. Der er vi ikke hoppet i dag. Jamen, lad os gøre det så. Oh, hvad? Hvorhen? På whisky. Google. Hvad det sagde? Whisky. Vi kan også prøve noget lovlig, drenge. Whisky. Vi hopper whisky. Ja. Ej, har I spist aftensmad nu? Ja. Ja, jeg fik skinke. Skinke? Fik bare skænke. Nej, der er også flødekød og overpaster det hele. Der er sådan et stykke skænke, der bliver smidt på disken. Har du tænkt dig at se Venom? Ja, helt sikkert. Jeg glæder mig rigtig meget til at se den faktisk. Er det ikke superheltefilm? Ja, jo, det er faktisk en skurk fra Batman. Man har set ham før i de gamle Batman, nej, hvad det hedder, Spider-Man med Tobey Maguire. Ja. Fyldte han bare ikke så meget. Nu har han fået sin egen film, og han har spillet af Tom Hardy. Ham kan du godt lide, Jacob. Åh, så kan jeg godt lide. Okay, der er rigtig mange, der lander her. Ja. Hvad gør vi så? Slå dem ihjel. Åh, ja, jeg er allerede død. Jeg lander nede ved dig, Jacob. Nej, så giv mig noget til mig, Jacob. Jeg skal have ind i et eller andet. Jeg fik en mursten, tak for det. Må jeg komme, Jacob? Har du ikke en ekstra? Nej. Hvor er det? Der er en våben til dig herovre i. Kom så. Vi ved, man kan ikke skyde. Nej! Der var to. 23. plads. Åh, der er 23. Hvor høj er du? 3 meter 40? Jeg er 3 meter 40. Hej, er jeg gået glip af meget? Nej, det har du ikke sidst. Jeg synes, vi har spillet dårligt generelt. Du har gået glip af rigtig meget. Nikolaj har været på, og Faze har også været på. De ryger ud igen. Men jeg vil sige, du har gået glip af, jeg fik en donation på 500 kroner. Det var rimelig sygt. På en gang. Husk folk, hvis når vi spiller med Niki, så når det er Niki og jeg sammen, så skifter vi ud hele tiden. Yes. Hvad er din yndling? Har du en yndlingssang, Jacob, egentlig? Det jeg spurgte om. Nej.
Jeg har mange. Det er også det svært at sige, der er bare én sang, der TBF Marty. Hele tiden i hvert fald. Lidt. Hej Niki, hej Jakob. Hej. Hej. Velkommen til. Og velkommen til Autisme 123 og TBF Marty. Vel, Niki, Jakob. Ja. Yeah. Jeg taler også lige med en af mine venner ind over Discord, så hvis de bliver forvirret over, at jeg taler med en anden over, ja, så er det derfor. Det er ikke i orden. Er det ikke i orden? Må man ikke. Ej, det er fint. Det må du ikke. Ja, det er okay. Det tjekker jeg dig nok en dag. Måske. Lad os ready. Yeah, ready. Kan du godt lide Pepsi Max? Nej, jeg kan ikke lide Pepsi Max. Hvorfor ikke, man? Hvorfor ikke? Det smager også hæsligt. Det smager grimt, og det er ikke meningen, det er et faktum. Ligi! Hvornår er der, du folk vil gøre, når jeg genstarter Fortnite? Ligi! Ja? Min yndlings sodavand er cola. Coca-Cola Zero. Åh, det er godt. Du er sej. Jeg kiggede her, fordi at, der kun er ét game per stream, når det er Nika og jeg, der spiller sammen, fordi der er så mange, der gerne vil join. Så får alle, for der er større chance for, at folk kan join, så er det derfor. Hvordan sætter man stream op på YouTube? YouTube det. Er det ærgerligt, at man ikke lige kan øve sig i at skyde lidt, og man folk tog skade? Skal vi lade en retail? Hvor er det der? Kan man ikke lande i havet? Retail. Havet. Hvad med de der øer omkring? Kan man ikke flyve derover? Men det er fordi, ellers skal de ikke høre mig, mor. Ja, mor. Slap lige af, mor. Bed lige mor om at slappe af. Jeg skal lige tage en snak med din mor. Du kan bare give hende dit headset, så snakker jeg med hende. Det skal jeg nok forklare det. Ej, det skal du ikke. Det er jeg bange for. Jeg tør faktisk ikke snakke med din mor. Det gør jeg. Skal på min screen. Du er sandsynligvis også lige så gammel som hans mor. Niki! Ja, jeg er ældre end hende. Niki! Skal jeg sige dig noget? Ja, hvad så? Kan du godt lide kartofler med brun sovs? Kartofler med brun sovs? Ja. Godt nok ikke særlig tit, men det kan jeg godt. Det smager sgu også godt. Jeg kan ikke finde ud af at lave det til gengæld. Måske det er der er problemet. Det er lidt underligt, Jakob. Jeg kan ikke lave sådan nogle normale ting, men jeg kan godt lave sushi. Ja, egentlig. Okay, lol. Jeg er god til at lave sushi. Jeg laver det tit. Er det ikke mega svært at lave sushi? Jo, det er også taget mig lang tid at lære at gøre godt. Åh, nøj. Jeg synes, jeg kan lave sushi lige så godt, som man kører det nu. Det synes jeg også. Ja, Jakob er et vidne. Niki, vi burde udlove en sushi-middag for to personer. Ja. Og et selskab med os. Niki, hvorfor er det, du ikke laver udfordringen til fredag? Så meget med, ja, det er egentlig på grund af Jakob faktisk. Det er hans skyld, der er så langt skyld. Med en udfordring. Niki, jeg kan godt lide din seneste video, at du ikke kan sove. Tak. Det er jeg glad for. Den er også lidt baseret på virkelig, virkelig hense. Nej, jeg vil ikke se dig danse. Fanden med fuck lidt det der. Du scorer ikke nogen damer på det der. Det ved jeg godt. Undskyld. Nå, men Jakob, ny udfordringsfredag. Hvornår skal vi sige det? Åh, 2023. Ja. Jeg ved det ikke. 2023. Men hvad med her med et par uger? Lad os se på dig om et par uger. Spørg mig om et par uger. Jeg kan lige sige, at med hensyn til mine egne planer, jeg laver livet på Hogwarts i den her uge sammen med Simon. Oh, og tak. I weekenden skal jeg lave noget med Husum. Og det første fra næste... Skal du lave flere prank, bro? Ja, det har jeg faktisk også lyst til at sige her. Med dem, der nu følger med. Vi har egentlig planer om at helt stoppe med at lave prank war aften. Fordi vi synes ligesom, den var gået lidt død, og det ikke var sjovt mere med at lave pranks og et baddie og sådan nogle ting. Men efter at den sidste video fik en 500.000 views, så virker det som om, at folk stadig elsker det rigtig meget, så vi har tænkt os at fortsætte det faktisk. Ja, man, jeg har siddet i en hel måned og bare vent. Der kommer flere prank war afsnit. Og fun fact til alle jer, der ser med, det er mig, der ejer battle. Det er mit bat.
Jeg er altid på det sorte, det er faktisk et, jeg har lånt af Jakob. Og endnu mere fun fact, det er, at lige så snart der ikke bliver lavet mere prank, bro, så så battle, det bliver doneret til en heldig seer med autografen på. Kasper Edvardsen, tusind tak for 50 kroner. Ikke helt stille, du let at blive snakket. Og tusind tak, Kasper. Ja, jeg skulle lige læse en donation op, sådan lige var værd at læse op. Jeg har skrald nu. Jeg er glad for. Tusind Ikke, tak for støtten, Kasper. Ikke, må jeg lige give dig et godt tip? Yes. Når du står helt stille og skal drikke shield, så prøv at bygge rundt om dig, så kan du ikke snakke. Okay, jeg prøver lige. Spiller mat. Hvorfor er det ved at lave en pyramide? Hvad fanden er det? Den der, så skal du bare drikke chili, og så kan du ælde den her. Hvorfor kan jeg lave en pyramide? Nå, sådan. Hvis vi løber på en shotgun, så sig lige så. Ej, der er virkelig mange, der skriver til mig hele tiden. Hvis der er nogen af mine venner og alt muligt, der lige er... der skriver til mig, eller ser med på streamen, så kan jeg altså ikke lige svare, mens jeg streamer Iggy. Så godt. Ja. Det var ufortjent, at Astrid Olsen vandt over dig. Det er også lidt strengt, det er et eller andet sted. Men, tak fordi I synes, jeg skulle vinde i hvert fald. Jeg havde faktisk også troet, at det enten var mig, eller Simon Flingsen, der ville tage den. Jeg tror, de skal kalde den... Jeg siger ikke, hun ikke havde fortjent det, jeg siger bare, du har mere fortjent. Jeg tror, de skulle kalde den årets grafiske udtryk, vil jeg sige. Men jeg tror også, der er mange, der er i tvivl om, hvad visuelle udtryk er, fordi altså, jeg troede jo, folk ville stemme på sådan der var god til klip og grafik og sådan nogle ting. Ja, det tror jeg også. Og Astrid, Astrid, det er jo mere sådan kameraarbejde og pæne visuelle vinkler og sådan nogle ting. Så jeg synes, at vi skal gøre den mere klar, hvad visuelle udtryk skal være, i stedet for det sådan lidt af det hele. Ja. Fordi i sidste ende kan man jo sige, at en video er også visuel. Så i sidste ende, så kunne hvad som helst vinde bare din video. Ja. Hvad fanden er det der for en stor bamse, der er herovre? Hvad fanden kan den? Ingenting. Lol. Hvad er det der? Hvad fanden kan den? Er det bombe? Nå. Fuck, jeg er lækker. Hvorfor er der kun skrald i alle kasserne? Det var utroligt. Er der noget i en papkasse? Var det så ikke? Nej, forkerte vej. Kan man være med? Ja, alle kan være med. Skal vi ikke til at komme lidt ind imod zonen af? Jo. Jo. Så skal vi se, om jeg kan læse en besked op samtidig. Kan... Ja, Jax har skrevet den. Nå fedt, det synes jeg er sjovt. Kan vi ringe to af jer? Gør det. Jeg synes, det er sjovt, at Jax der, som måske nogle af jer kender, han så Ronny i comedy meget, da han var mindre. Han lige sendte mig til, at han... Han havde faktisk købt DVD'en også dengang. Åh, legendarisk. Og lige sådan et billede af, han har den. Ikke din og Jakobs er de bedste. Det er jeg glad for. Tak skal du have. Hvis det var den samme Jakob altså, fordi Jack Star hedder også Jakob. Jeg mener, ham jeg er Jakob, vi spiller. Okay, det kunne godt være. Jakob er... Er nogen, der har noget shield? Jeg har ikke en skid. Nix. Splash, tusind tak for 10 kroner. Nej, Spalsh. Ja, jeg har altid troet, at Ronny han hoppede rigtig ud på den her båd. I må aldrig tro, at det I ser på, det I ser på video er ægte. Det er meget, meget vigtigt, at vi lige understreger det. Jeg synes, det er så sjovt, at så mange... Altså, når de ser Maja Husens prankbord-videoer, der er også mange, der tror, at det er bare virkelighed. Pas på ringen. Afspejler virkeligheden. De kan ikke forstå, at det er en sketch. Eller den med Kasper. Altså selvfølgelig har jeg sprættet Kasper op og klippet det sammen og lagt musik på og uploadet til min kanal, ikke? Og det var ironisk, skal vi lige understrege for dem, der
Og med ironisk betyder det, at det var ikke rigtigt. Man kan godt tænke over, hvad har det, når man trækker Kasper hen ad jorden og sådan noget. Der kan man godt se. Men for lige at understrege det, når jeg snakker til kameraet, og det er altså almindelige videoer, vlogs og så videre, så er jeg mig selv, og så er det virkelighed. Men lige så snart de er blevet klippet, der er lagt musik på alle de der ting, og vi ikke kigger ind i kameraet, og der er en handling, så er det en sketch, og så er det uvirkeligt dækket. Det må være den eneste måde at sige det på. Ja. Du er rigtig god, du har lysværskilt. Du er rigtig god til at skille med. Tak. Jamen, jeg har faktisk også øvet med at slås med lysvær en gang. Ni er også den eneste, jeg kender, der har et lysvær i virkeligheden. Det episke collab med dig og Kasper, der hvor det, han siger, altså der hvor I lige har mødt hinanden, hvor I har lysværne, ikke? Så det der, du gør med lysvær, det er rimelig sejt. Ja, tak. Jeg er glad for. Hvorfor satte du lige en grease trap? Jeg har alligevel så mange af dem, det gør ikke noget. Ej. Der er nogen, der skriver på min kanal, at du skal understrege det på din video, Ni, at det ikke er virkelighed. Jeg synes ikke, det er vigtigt at understrege, for det skal jeg sgu vide, altså der kommer, det ser man jo heller ikke på tv, eller når du går i biografen og ser en film, altså man, det skal ikke være svært at skille, men hvad der er virkelighed, og hvad der er fiktion. Ikke Jakob. Ja. Hvad er skillerekord? 4. 1. Ja, det er sgu... Det tror jeg sagt ikke. Altså, det er squatting? Hold da. Altså, min killerkort i alt er 13. Hvad? Min er 20. Sådan. Nå, men for at understrege det sidste prank-wow-afsnit, jeg blev ikke rigtig millionær. Har du set Tim Albert Lein? For det er Black Bro af Mathias Q. Tusind tak for 17 kroner. Så laver vi helikopteren! Du glemte at sige tak for min sidste donation. Ah, det er jeg ked af, Mathias. Nogle gange kan jeg ikke nå at se dem alle sammen, fordi jeg lige er in-game og prøver at koncentrere mig om ikke at dø, som jeg gør alligevel. Hvad så? Jeg ved, hvorfor er vi ikke sikre, at det betyder, at det er lidt ærgerligt? Kan vi ikke prøve at vinde? Eller har vi prøvet på det før? Det tror jeg, vi altid prøver. Hvor mange shotgun kunne det tage i? 17. Nej. Du kan godt lige drøbe på halvdelen. Nicky, kan du ikke sove igen? Cypher. Det ved jeg ikke, jeg har ikke prøvet endnu i dag. Cypher? Ja. Du kan godt lige drøbe på halvdelen. Ja. Tak. Hvilken by bor det i? Ja, det er ikke hemmeligt. Jeg bor i Fredensborg, en lille by uden for alting. Men det er her, dronningen bor om sommeren, op på Fredensborg Slot. Du kan også se, at prins Henrik lige blev begravet, tror jeg nu. Og jeg bor i Malmø, og min adresse er Kungsgarden 29 i Malmø. I skal være velkommen til at komme og besøge mig. Det er for helvede, Jacob. Ikke? For helvede. Jeg ved, det er en joke, men det er ikke alle, der forstår det. De må gerne besøge mig. Og bare sådan 45.000 børn. Ja, du ikke kan lide Pepsi. Det smager grimt. Smagen og alt andet. Det er lidt mærkeligt, at du ikke kan lide Pepsi Max. Det smager virkelig grimt. Du er mærkelig. Jo. Pepsi Max, det er sgu da det bedste. Nej, min mor siger, at cola er bedst. Så er jeg enig med din mor. Men Coca-Cola Zero, altså. Jeg kom ind i zonen. Hvad vil du gøre, hvis vi faktisk kommer? Sig hej. Kom, lad os gå ind i zonen. Nå, jeg glemte at læse en donation op. Mathias, du står utrolig åbent. Du går ned igen, Mathias. Tusind tak for 17 kroner igen, Mathias. Ja, jeg ved det godt, jeg skulle lige... Men tak. Tak fordi du var så betænksom. Ja, dreng, lad os gå ind i zonen. Okay. Kan man ikke... Det er fedt, hvis det skete, når man, når man stoppede op på skåret, så er nogen, der bliver en kære, som tænker, jeg skal lige beskytte dig. Kommer I? Ja, ja. Hvor kommer vi ind? Ind i zonen. Det gør jeg ikke. Kan man ikke få snydekodet til Fortnite? Jo, men så bliver du bandet. Udødelighed. Du bliver bandet. Kunne flyve. Nogle af jer, der har et kæledyr. Ja. Nej, jeg har en masse æderkopper rundt omkring, men det er det. Jeg skulle så ikke vide, hvor irriterende det er, når man har en hund, som hver morgen vækker dig næsten. Så hun står og gør, der min nabo kommer trampen op ad trappen hver dag. Du. Hvor er det, du
bam, bam, bam. Vi har virkelig overrasket om, at vi ikke har set nogen. Ja, det er lidt mærkeligt. Mathias Q, ja for helvede. Okay for helvede, Mathias. Shit, det var mange mats. Okay, ven. Nej. Det er sådan 600 mats. Sådan. Skal vi løbe op og tage high ground eller hvad? Ja, lad os det. Kan jeg fyre op på den her? Jeg ikke har fået noget. Shit. Du sagde ikke. Den her løber op ad væggen. Det er ikke, hvad man tager det her. Væk på væggen. Ikke. Ja. Bam, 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 bam. Kommer snart nye. Jeg håber, du kan engelsk. Nogenlunde. Nej. Ja, fordi de nye lokationsvideoer er på engelsk. Ja, altså, det kan godt være, at jeg kun er 12 år, ikke? Men jeg er overdrevet god til engelsk. Der kommer en. Jeg ved altså ikke som en på 12 år. Ved lidt ældre, af en eller anden grund. Ja, der er mange af mine venner, der siger, at han er mærkelig. Nej, det lyder ikke mærkelig. Det lyder bare moden. Ja. Men, men ellers kommer der er også undertekster på min lokationsvideoer i fremtiden. Nice. Er I fejl? Okay, der er nogen her. Ja. Hvad? Skal man huske at hoppe meget rundt? Nej, du vil kill me. Ej. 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 Nej, så kan jeg ikke ramme. Jeg kunne ikke ramme. Det var dårligt. Ja. Nå. Det bliver mit sidste spil for mig i aften, det her. Ja, præcis. Så vi ses, Nicky og Jakob. Det gør vi i hvert fald. Tusind tak for spillet til alle sammen. Hej hej. Hej. Og det var simpelthen den her stream for den her gang. Jeg håber, I alle sammen nød det. Og til alle jer nye herinde, fedt at se jer, og velkommen til. Og til jer, der endnu ikke har gjort det, tryk på subscribe og klokken, så får I notifikationer, når jeg går online. Det sker tit, specielt her i efterårsferien. Så ha' det sindssygt godt, til vi ses igen, som forhåbentlig er i morgen. Hej.